leder efter ordene, fordi de ligger tit nede i bunden sådan. I Ishøj Sportsfiskerklub ved Tangloppen er mading ikke bare mading. Men sådan en madike. Og det er sådan en rød madike den her gang. Nørderiet er i højsædet. Der putter jeg foder i noget, der hedder en feeder. Sådan, der er bare, det er bare sådan et fodernet, der holder på koden. Der er det sådan noget boost, som gør, at den dufter for eksempel enten lidt mere vanilje eller et eller andet. Og der skal koncentration i kastene. Hvor er den for skæv? Hver anden onsdag mødes ungdomsafdelingen i Ishøj Sportsfiskerklub for at øve kast og lave grej. Tidt så for eksempel, vi sidder og binder fluer, vi laver spinner, vi koger bly. Altså, det betyder, at man lægger et lag ekstra, altså man lægger et lag farve på. Så gør det fiske, de ikke lægger så meget mærke til den. Og hygge. Nogle gange, så er der også kage til sidst. Ishøj Sportsfiskerklub har i omtrent 30 år dannet sammenhold for fiskeinteresserede i Ishøj og omegn. De seneste år har de således kørt en succesfuld juniorafdeling. Her er 11-årige Nikolaj medlem. Man skal være 12 for rigtigt om at starte i klubben. Men han stod distancen til optagelsesprøven og har nu været medlem i 3 år. Så der har været lang tid. Det er hver anden onsdag, de mødes i hytten ved Tangloppen. Seniorerne kan vise sig, og juniorerne forsøger at gøre dem kunsten efter. Fuck, et sindssygt hug, det der. Nogle drenge på Nikolajs alder vil nok foretrække at bade i computerskærmens lys frem for aftensolens. Men den hopper han ikke på. Men det gider jeg sgu ikke, fordi altså, jeg synes sgu ikke det er så fedt at sidde inden foran en skærm og bare glo ned i den. Der er det sjovere at være udenfor i fællesskab og sådan nogle ting. En ting er fiskeriet ved Tangloppen, en anden er hyggen i hytten, når mørket falder på. Der sidder juniorerne og fifler med grej til senere brug. Og den seneste tur bliver vendt med gutterne. Jeg synes, det var rigtig sjovt, og så er det også lidt bedre end sidste år, hvor jeg ikke faldt med. På turene tager lederne de unge med til steder, hvor fiskemulighederne er særligt gode, og de fisker dagen lang. Altså, da jeg kiggede på jer lørdag aften kl. 11, der så I ikke ud, som om vi kunne starte dagens mere. Den seneste var til Sverige og foregik forrige weekend i Harder-Sjömåla. Det var et mega lækkert sted, og det var en putantæksø med strømmand, og det findes der ikke så mange steder i Danmark. En, der var med, er Axel Pedersen. En sjæl går i fisk. Hele weekenden fiskede han med fluestang, som det ses her på hans egen optagelse. Oh. Endelig, mand. Jeg kæmpede fucking 10 timer på det her. Optagelsen foregår efter en hel weekend uden bid og kun en time før afgang mod Danmark. Fuck, jeg skal have den her, ellers turde jeg. Der blev kæmpet bragt. Pas på. Men endelig. Ja! Yes, man! Fuck, hvor er det godt, man. Ja, ej, ikke den hugget. Tak. En flot regnbueørret på 4 kilo og godt 70 centimeter, hvis formål endnu er ukendt. Jeg ved ikke rigtigt nu, den ligger stadig hjemme i fryseren. Drengene kommer fra nær og fjern. Det kuriøse ved klubben er så, at der faktisk kun er én enkelt af drengene, der rent faktisk bor i Ishøj. Jeg begræder det. Jeg synes, det er ærgerligt. Med de lokaliteter, vi har. Vi har klubhus, vi har både, vi har fiskevand i baghaven. At vi har en enkelt dreng, som bor i Ishøj. Og knægten fra Ishøj er Nikolaj. Det er en skimmer, eller det er en lille brasen, som man også kan kalde en skimmer. Så mens de i klubben fortsætter med at hive fisk i land. Skal jeg dem bare ned i nettet? Og fortsætter fluebinderiet. Jeg laver en put-and-take-flue til vores put-and-take-tur om et par uger. Er Ishøjs Ungdom velkommen til en prøvetime i Ishøj Sportsfiskerklub.